De er ikke stramme. Og hvis det er lidt af. Jeg vil tage det af. Op foran. Høje klinge. Så er vi klar til at køre videre. Ja, det er vi kunne køre. Nej. Er du frisk? Det var sidste mand, han får aldrig en pause. Nej. Ja. Prøv højt, hvis vi skal have en snor i ham der. Claus Tarl Zimmermann der, eller Lars. Var I med sidste år? Nej. Vi ved det heller ikke, at vi går ind til. Det er her ikke turen ned fra Brokken, eller hvad? Eller er det bare de her samme spor, de har valgt? Jeg ved jo de samme spor, at de har brugt det her, men tyskerne kørte jo kampvognen op i bjergene åbenbart. Der er mange steder. Så man bare brugt det som transport. Jeg får det fedt. Det ligner også en flis, man bare lige lægger. Ja, ja. Brokken er jo 4 kilometer ned, ikke? For sådan noget der. Ja. Det er faktisk rigtig elendigt at køre på. Ja, det er elendigt at køre på, eller hvad? Ja. Så mindre man er heldig at ramme, det der er nogenlunde jævnt. Uden at vide det, så tror jeg, vi er en mand nede. En mand mindre i morgen også. Ja. Eller 3. Ja, nu vil I ikke køre gennem lørdag, eller? Ja, det er der snak om. Vi er lige at prøve at se, om vi kan overtale til at tage en formiddagstur lørdag. Ja. Ja, sådan en lille hurtigt. Ja. På runde på 5 eller 5 km. Jamen, bare det der bikepark, det er, når de snakker lidt ned i. Er det den der gamle park, eller? Ja, det tror jeg det er. Hvor han lærer køreteknik og sådan noget. Ja. Jeg har jo svaret, at det er gammel ud. Så nogle videoer, det er faktisk ret fedt. Men vores XC-rammer, de kommer nok lidt til for de store hop. Ja. Ej, det tror jeg nok heller ikke lige, jeg skal på sådan en hop. Nej. Nej, det der med at låne sådan en seriebike, fordi vi har lige en mand, der skal se over til jer. Okay. Så kan det være meget senere, hvis jeg lige kommer. Sammen med de sidste kvalificeringer i universitet cykeltøj. Ja. Så er det derfor til niven. Jamen, de har valgt, så put mere i posen, eller Ja, lige lad dig beholde tøjet. Det ved jeg, det kunne være en god joke. Ja. Men det synes jeg også nok ikke. Men, jeg har da et gammelt sæt fra sidste år. Det TS-sæt, det er sat på, og så har du fået et billede af et eller andet, så bare mail hjem eller noget. Ja. Så vi har et eller andet nyhed, så bare lige sige, det er lidt godt på døren. Det kan være, det tager vi i aften over, når der kommer noget lige, så bliver der lavet modshow i.